Jens, hvilke følelser sidder medarbejdere typisk med, når den nærmeste leder siger op? Jeg tror, der er en. Panik? Måske ikke altid. Der er også nogen, der er glade, ikke? Jeg tror, der er en. Hvad nu? Ja. Hvad kommer der til at ske? Jeg tror, det er det, der er den primære oplevelse. Så er der nogle andre, der er kede af det. Der er nogen, der er glade. Og sådan er livet så uforudsigeligt. Ja. Det, der er jo interessant, det er, at i dag er en chef jo blevet en meget, meget vigtig del af det at gå på arbejde. Selvfølgelig har det været det tidligere også, men når jeg anbefaler folk at skulle tage eller ikke tage et job, så plejer jeg altid at sige, jamen, hvem bliver din chef? Det kan godt være, det er en spændende virksomhed. Det kan også være, det er nogle spændende opgaver. Men hvis du får en dårlig chef, så er det helt lige meget. Du lytter til TAK Talks, en podcast, som styrker dit lederskab, salg og personlig udvikling. Som du netop hørte Jens Dalgaard sige, så har den nærmeste leder en helt enorm betydning for medarbejderne i team, både på godt og ondt. Og det kan føles som en stor omvæltning på arbejdspladsen, når vedkommende ikke længere er at finde på arbejdsgangene. Derfor taler vi i denne episode om, hvordan du håndterer usikkerheden, der opstår, men også hvilke positive muligheder det kan åbne op for dig. Til sidst taler vi om, hvilket ansvar topledelsen og du som medarbejder har, når den nye leder skal bydes velkommen. Jeg er din vært, Jakob Slot Lindeberg, og velkommen til. Jamen, velkommen til, Jens. Tak. Og der findes mange undersøgelser derude, blandt andet fra Voluntas, Dansk Industri og det nationale forskningscenter for arbejdsmiljø, som fremhæver den nærmeste leders indflydelse, både for et team, men også i virksomheden, man opererer i. Men med dine ord, hvad betyder den nærmeste leder for et arbejdsmiljø? Jamen helt grundlæggende betyder det, om du har et godt arbejdsliv eller et dårligt arbejdsliv. Kan du sige mere om det? Hvis du har en leder, som ikke forstår den opgave, som du har, ikke forstår dig, ikke hjælper dig, motiverer dig, engagerer dig, så kan det job, du har, være rigtig, rigtig skidt, i modsætning til det modsatte. Og noget af det, vi skal tale om i dag, det er, når et team pludselig står uden den nærmeste leder. Og hvad ser du sådan som de største bekymringer og udfordringer for medarbejdere i den her periode, der nu måske nærmer sig uden en nærmeste leder? Og igen er der jo nogen, der faktisk er glade for, at den chef, hvis det nu var en dårlig chef for dem, der forsvinder, så er der jo nogen, der er glade for det. Men heldigvis i langt de fleste tilfælde, så sidder medarbejdere og siger, nej, det var da forfærdeligt, hvad gør vi så nu? Hvem kommer til at tage sig af os? Hvem taler vores sag i organisationen? Alle de der spørgsmål, der dukker op. Og så falder der noget ro, og den ledelse, der kommer ind og sætter noget retning, fortæller, hvad der sker, og så bliver den ro jo til en periode frem til, der kommer en ny chef. Og så sker der noget helt andet. Der bliver jo nogle medarbejdere, der siger, hvem er nu det, vi får? Hvad betyder det for os? Og så kommer der nogle andre spørgsmål. Men er det helt det samme, at der kommer en fra topledelsen ned og sådan lige dikterer retninger, hvad så nu? Nej, nu sagde jeg, hvis i bedste fald, så er der jo selvfølgelig en, der tager ind og fylder over. Der er rigtig meget organisation, der i en periode får lov til at være sig selv, indtil der kommer en ny chef. Lad os tage det udgangspunkt, at det er et tab for virksomheden, eller for teamet, at den her nærmeste leder stopper. Hvordan kan man så som medarbejder bedst håndtere den usikkerhed, der opstår, når den nærmeste leder forlader virksomheden? Men helt afgørende, når der er en chef, der forsvinder, så er min anbefaling, pas dit job. Fordi hvis du har gjort det, du skal, så står du også bedre, uanset hvad der kommer til at ske. Det næste skridt, det er at bruge hinanden. Altså det her med, at vi som organisation hjælper hinanden. Det kan godt være, at vi ikke har en chef, der bakker os op nu og støtter. Men lad os få lavet et system, hvor vi som kollegaer kan støtte hinanden i forhold til det, vi er i. Fordi hvis vi laver det, vi skal, og arbejder godt sammen omkring den opgave, så står vi altså også stærkt i forhold til den midlertidige ledelse, der skal håndteres. Risikoen kunne jo være, at der kommer nogen og vil lave om i nogle ting på en kort bane. Men vi står også stærkt, når der kommer en ny ledelse. Hvis vi har en velfungerende organisation, så har vi også nemmere med at håndtere en ny chef. Ja, så man skal ligesom, altså det er jo typisk tovholderen, der jo forsvinder i et team. Altså medarbejderne skal samle sig sammen og finde ud af, hvordan kan vi
drifte på nogenlunde samme niveau, som vi gjorde, da lederen var. Det synes jeg jo i hvert fald. Altså hvis det har været gjort godt, så er det jo holdt fast i den metode. Det vi jo nogle gange oplever, det er jo, at medarbejdere trækker ud, og så gør de det jo autonomt på det, der er bedst for dem selv. Der synes jeg, det er vigtigt, at man prøver at holde styr på og få gjort tingene rigtigt. Jeg har sådan et billede af, at den der organisation, hvis man nu forestiller sig, at alle medarbejdere havde den der, der skulle tale, den der vogn, der skal lave stregen på banen. Nu er chefen væk, og så går alle rundt med den der for at lave streger på banen. Det kan man jo godt se, det bliver anarki, når den bane så skal spilles. Jens, lad os se her i det næste episode sådan mere proaktiv på, hvilke muligheder der sådan kan opstå i et lederløst team. Ja. Hvordan kan teamet så arbejde sammen for at opretholde moralen og produktiviteten, når der ikke er den her nærmeste leder? I mange team, der er jo noget uformel ledelse lige under ledelsen, og den uformelle ledelse træder jo nok ofte i karakter. Det kan både være godt og skidt. Så det, jeg synes, der er enormt vigtigt, det er, at man giver hinanden plads. At vi får snakket om, hvordan vi løser den opgave, der er, og man samles og tager nogle beslutninger omkring, hvordan vi håndterer de opgaver. Sådan så, at enten er det en god uformel ledelse, der støtter og tager de her ting, eller også så, at vi bliver enige om, hvordan vi skal løse opgaven som team. Ja, men der kan jo opstå den situation, at der er to, der synes, at nu er det mig, der tager til. Der kan opstå mange forskellige. Jeg kan også se 3 og 4, jeg kan også se alle gå i hver sin retning. Ja. Nu bedre chef, der har været, nu større sandsynlighed er der for, at teamet fungerer, når de ikke er der. Hvis det er en dårlig chef, der har forladt det, så kan vi se de der magtkampe og slagsmål om metoder og mennesker, der sætter sig ned i deres eget hjørne og optimerer på egne. Altså det kan blive total anarki og forfærdeligt. Og der kræver vi jo en ledelse, der går ned og sætter retning, og så siger, kære venner, nu er det sådan her, det bliver sådan her, og der kommer den her. Så det der vakuum, der kan være i den periode, hvor chefen er væk, er jo vigtigt at have styr for den topledelse, der tager over imens. Og nu er det jo ikke... Nu behøver vi jo kun snakke om alle de ting, der næsten kan gå galt, hvis man ikke får sat i en retning, altså usikkerheden og alt det her. Fordi der kan også opstå nogle positive muligheder. Ja, jeg har arbejdet med et salgsteam her igennem det sidste halve år, hvor den landeschef, der var valgte at opsige sit job pludseligt, hvor 2 chefer under hende gik ind med det samme, og tog et ret stort ansvar for de opgaver, landechefen har været, men også for at sikre, at de 2 arbejdede godt sammen, så de medarbejdere, de havde ansvaret for, faktisk oplevede, at det hele løftede sig lidt, fordi at der ikke var en chef, der egentlig gik rundt og gjorde det godt, passede godt på sit personale, men alle løftede sig lige en lille smule, da hun var væk. Og det gjorde, at det team som helhed faktisk leverede og fungerede bedre uden chef. Så de performer faktisk bedre, når de lige røg ud i en kontekst, eller ud af den kontekst, de normalt. Der blev taget et større ansvar. Nu klarer vi den. Ja. Og det er jo fantastisk. Og især hvis det bliver grebet rigtigt, fordi i denne her sammenhæng, der vil det være helt naturligt at komme en landeschef, fordi der stadigvæk var nogle opgaver ind mod en central organisation, som er vigtigt bliver varetaget der. Så den chef, der kommer der, skal jo så bare forstå den værdi, der er skabt af, at de har været lederløse en periode, og bruge og udnytte det på den rigtige måde. Ser du sådan flere positive muligheder, der potentielt kan opstå? Altså i det øjeblik, at der er en chef, der forlader, kan der jo også være et potentiale nede i organisationen, at der er nogen, der kan se en mulighed i det. Og der er det jo igen vigtigt, at vi som ledelse forstår, hvad det er for en magtkamp, der kan være i det. Så det, at man i en organisation altid ser den person, inden chefen forlader, sådan så organisationen er forberedt på, at der kan være en, der står som nummer 2 og træder ind, når det sker. Det er jo en rigtig god tilgang at have som øverste ledelse i forhold til at have en organisation under sig. Ja, det er jo noget af det næste, jeg gerne lige vil ind på her, fordi hvordan kan man sådan som helt konkret som medarbejdere, der sidder derude og lytter med, og er på vej ind i en lederløs tid, og lad os antage, de vil også teamets bedste, ikke kun deres eget bedste. Hvad kan man sådan gøre for at skabe nogle potentielle muligheder? For sig selv? Ja, for sig selv, ja. Jamen, jeg var lidt inde på det før. Det bedste er at passe sit arbejde.
Altså noget af det, som jeg også har set i nogle af de teams, hvor der er blevet lederløst, det er, at folk faktisk holder op med at arbejde. Simpelthen kører ned på et minimum, fordi nu er der jo ikke nogen, der fortæller dem, hvad der skal ske. Men det her med at faktisk lige give jer op og vise, at man også griber lidt ved siden af det, man normalt selv tog fat i, fordi der nu er et hul, kan man jo godt tage noget af det ansvar, der er der. Så det at gå ud og faktisk tage et lidt større stykke af kagen, når der er en mulighed for det, kan jo også sætte dig selv i en position, så du står bedre, når der kommer en ny chef. Men skal man sådan helt konkret gå op og banke på topledelsens dør, og så sige, I got this? Og det er et svært spørgsmål, Jacob. Jeg tror, at nogle steder skal man gøre det. Det kommer an på, hvad det er, der er sket, hvad det er for en chef, der forlader det, hvad topledelsen gør den anden vej. Jeg har selv gjort det på et tidspunkt tidligt i min karriere, hvor der var en chef, der forlod det, hvor jeg havde lyst til at tage det job, og derfor stillede jeg mig til rådighed. Altså, og dem, der kom ind og kiggede på det, de vidste ikke, at jeg var der. Så derfor var det væsentligt for mig at banke på døren og få sagt, jeg vil det gerne. Men det kommer meget, meget an på, hvad er det for en situation. Jeg var selv, eller det jeg var inde på tidligere, det her med at sørg nu for, at du gør det, du skal, og fungerer godt sammen med dine kollegaer. Det tror jeg, det er afgørende vigtigt. Og der kan det jo godt virke forkert, hvis du kommer til at fedte, og det kommer til at virke sådan på dine kollegaer. Det er det, du gør. Så kan det også være svært, hvis du ønskede nu at blive chef for den afdeling, og dine medarbejdere så har oplevet det som indgang til, at du fik jobbet. Ja. Så synes jeg måske, ligesom i mange andre tilfælde, at det er vigtigt at være ærlig omkring, hvad det her går ud på, sådan så dem, du eventuelt vil være chef for en fremtid, også har forstået, at det jo faktisk var den opgave, du tog. Ja, altså selvom du siger, at det er svært at svare på, jamen så er det jo relevant, fordi der sidder nogen derude, som tænker om deres nærmeste chef. Der går ikke ret længe, så har jeg din stilling. Og ved du hvad, det er fantastisk, at der er nogen, der gerne vil det. Ja. Og jeg synes, det er enormt vigtigt, at man som organisation dyrker det. Men også er opmærksom på, du var selv lidt inde på det, hvad det betyder, hvis der nu er 2 eller 3, der gerne vil det. Ja. Sådan så man ikke får i det øjeblik, chefen er væk, får skabt noget splid, noget, der kan tage lang tid at få til at falde på plads. Det er jo den ledelse over, der skal forstå, hvad der sker nede i organisationen, når der er en chef, der forlader dem. Ja, så dem her, der gerne vil frem i bussen, altså de skal stadigvæk have lidt... Pokker, de er vigtige. Altså... Ja, men stadigvæk have ydmyghed og læse landskabet og have noget situationsfornemmelse. Ordentlighed. Jamen, på et eller andet tidspunkt, forhåbentlig Jens, så i det her team, så kommer der også en ny leder. Ja. Ja, lad os håbe på det i hvert fald, ja. at topledelsen går i den retning. Ja. Hvordan kan sådan medarbejderne forberede sig bedst muligt på at modtage og samarbejde med en ny leder? Jeg har faktisk hørt den problemstilling defineret fra mange medarbejdere, som jo fik et job på grund af den chef, som de fik. Som faktisk ser det her næsten som at få et nyt job, at der kommer en ny chef. Så måske man også skal tænke sådan, hvis man nu fik et nyt job, hvad var det så, man skulle gøre for at ramme rigtigt her? Hvem er det, der kommer? Hvad er det for nogle ting, der er vigtige for den person? Hvad kan den person ikke? Forstå, hvem er det, der bliver din chef? Sørg for at definere, hvad kan du hjælpe med? Hvad er det for nogle ting, der kan sørge for at støtte den chef i at ramme rigtigt? Vær åben og ærlig over for den chef, så der i den der første periode bliver skabt en god og stærk relation. Ikke på bekostning af andre kollegaer, men det, at man spiller helt ud med, hvor man er. Selvfølgelig kan der være noget i den ærlighed, som man måske skal holde for sig selv, fordi det kan være med til at skabe en dårlig relation indledningsvis. Ja. Men vær nu åben og imødekommende, tilbyde din hjælp. Det er i alle sammenhæng den bedste måde at skabe en relation på. Ja. Og det er den, der skal skabes på en meget kort bane. Jeg har også lavet post om, hvordan det er at lande som ny chef, og der er jo mange chefer, der lander forkert, fordi de kommer og tror, at de skal lave om på alting.
Så lad os håbe, at du får en god ny chef, som faktisk er indstillet på at finde ud af, hvad er det, der er rigtigt, hvad er det, der fungerer godt, hvad er det, medarbejderne gerne vil, og så spille ind i det, sådan så at du ikke kommer og fortæller, hvad du synes, der skal laves om, og hvad man kunne have gjort på en anden måde, og hvad du har været utilfreds med, men sådan så man får en positiv melodi at gøre de her ting på. Jeg ved ikke, om du er enig her, altså står den for egen regning, men der er jo slet ikke nogen tvivl om det ansvar, en ny leder kommer ind i en virksomhed med. Altså det står soleklart. Hvorimod jeg synes egentlig, at de medarbejdere, der har siddet i kort og længere tid, det ansvar, de har for at tage imod den nye leder, synes jeg egentlig lidt bliver undervurderet. Altså det taler vi slet ikke nok om. Nej, jeg er helt enig. Jeg er helt enig. Og det er jo interessant, at vi kigger meget på den der ene person, der får de 100 dage, som skal skabe og rette. Så kan der sidde 10-15 mennesker nedunder, som man har investeret mange, mange år i at fungere. Brug nogle flere ressourcer i at få dem til at spille ordentligt ind i det her. Hjælp den nye chef ved at hjælpe de eksisterende medarbejdere i at have det godt med, at der kommer en ny chef. Hvor synes du, man fejler på det område, for lige at sætte det hele i? Man tager sine medarbejdere for givet. De er her jo. Ja. Og hvis vi kigger på, hvor vigtigt det er at tage fat i det her, den jobrotation, vi har i Danmark lige nu, hvor cirka 1/3 af arbejdsstyrken skifter job hvert år, det koster vores samfund, vores virksomheder, milliarder, at vi er i sådan en gænge. Når der stopper en chef, så vil der være medarbejdere, der overvejer, skal jeg også finde noget andet? Ja. Og det skal ledelsen se, og de skal sætte ind og sørge for at holde på de mennesker, som de gerne vil holde på. For desværre er det jo de bedste, der overvejer det, når en god chef forlader det. Ja. I stedet for, at jeg skal til at starte på en ny chef, så kan det jo måske være nu, jeg skal starte i et nyt job. Ja. Så derfor skal der investeres, så jeg er helt enig. Det gør man for lidt, der bliver snakket for lidt om det, og man får slet ikke sat ordentligt ind som topledelse, når der er en god chef, der forlader forretningen. Nej, det er lidt interessant det her med, at når tingene ryger ud af kontekst og den daglige rutine, man normalt opererer i, så er det lige pludselig, der opstår nogle andre tanker, og de kan ligesom også være basis for udvikling, men det kan så sandelig også skade team, hvis både den nærmeste leder smutter, og så de 2 bedste medarbejdere. Ja, og desværre er det jo det, vi ser indimellem. Det er jo lidt interessant, når vi kigger på, hvis vi kigger over i salg, og der er en sælger, der forlader virksomheden. Hvad gør kunderne så? Jamen, kunderne bliver, hvis der kommer en ny sælger, der gør det minimum lige så godt. Ellers er der jo også en risiko for, at kunderne forsvinder sammen med sælgeren. Så kunne man også godt kigge lidt på det, at der er en leder, der forsvinder. Bliver medarbejderne? Ja, hvis der kommer en, der gør det minimum lige så godt. Ja. Jeg synes ikke, at man som topledelse må være bange for, at der går lidt tid, før man får den nye chef. Det her med at haste og finde en på en kort bane, der synes jeg, det er vigtigt, at man finder den rigtige i forhold til det team, man rekrutterer til. Så hellere lad det team forstå, at de har opgaven, indtil vi finder den rigtige, og så sørg for at involvere det team, der skal have en ny chef i, at der kommer en ny chef. Og forklare, hvorfor det er vigtigt, at vi finder den rigtige, og det måske tager det længere tid. Ja, og lad dem være med til at definere noget af det, der er vigtigt. Lad dem møde den nye chef, sådan så de ikke måske alle sammen, men nogle af dem, der er vigtige i teamet, føler, at de har været med til den indledende del af en onboarding ved at være med til at rekruttere. Perfekt, Jens. Jamen, som vi har en tendens til at gøre i episoder med dig, så har du nogle konkrete råd, som lytterne kan tage med her fra episoden af. Og det vi gør igen, jamen, det er, at jeg serverer dig overskriften, og så får du lov at uddybe. Ja. Og den første overskrift i forhold til emnet lederløs, jamen det er tro på det, der kommer. Vi har jo tendens til at være sortseere, og det vil så sige, når vi møder et menneske, som vi ikke selv har valgt, så ser vi også ofte det, der ikke er godt. Vend det nu lige om. Sørg for, at det menneske får lov til at lande. Søg det bedste i den, du kommer til at få som din chef, og brug det som løftestang i forhold til de ting, der måske ikke er så gode. Ja, men evolutionært, Jens, så er vi jo bygget til at se faren. Ja, vi skal forsvare os, og derfor kan vi også med vores grundlæggende indstilling komme til at ødelægge det for os selv. Så sørg for at få det vendt rundt, kæmpe mod intuitionen og se det positive. Ja. Så den næste overskrift, det er hjælp og støtte hinanden. Ja, vi har været lidt inde på det. I det øjeblik, at chefen er væk, kan vi godt have tendens til at pakke os ned og være os selv. Måske tale sammen med en. Se lidt længere ud.
Husk, at vi er et team, der løser en opgave sammen, og sørg for at stå til rådighed der, hvor der er nogen, der har det svært, så vil de også hjælpe dig der, hvor du har det svært. Ja, det er måske der det allervigtigste, at man rykker sammen i bussen. Det er jo der, hvor vi ser, at det fungerer allerbedst, og også der, hvor vi ser, at et team kan fungere endnu bedre end selv, da de havde en god chef. Ja. Og den tredje overskrift, det er skab din nye mulighed. Ja, altså, der er et skifte nu. Den chef, du havde et billede af, hvem du var. Højst sandsynligt et godt billede. Vidste måske også gerne godt, hvad du ville, og hvad du kan bruge det, du kan til. Men skru lige op, så kan det være, at du får et endnu bedre job med den nye chef, der kommer. Fordi der er ikke nogen fordomme, holdninger, tidligere historier, der hæmmer dig i forhold til de muligheder, du har i dit job. Men husk ordentligheden. Altid. Og den sidste overskrift, Jens, det er, tag godt imod din nye chef. Ja, ikke smiger, men sørg for at være imødekommende. Helt grundlæggende, få hilst ordentligt pænt på det menneske, og der mener jeg med at forstå, hvem det er, du møder, ved en oprigtig interesse i, hvem er det, der står bag det CV, som du har fået præsenteret, og så stille dig til rådighed. Altså, det er det vigtigste i det her, det er, at den leder, der kommer, ikke oplever en facade, en barriere i de medarbejdere, som de kommer ind og skal have med at gøre. Hvis du sådan skulle skære ned til en sætning af et ord, hvad er det så, en ny leder har brug for fra medarbejderne? Opbakning. Og den bedste måde, en ny leder får opbakning, det er ved at forstå dem, de kommer ind til, den opgave, de har, og være oprigtigt interesseret i, hvad er det for nogle mål, vi kan nå sammen. Ja, der har man en gensidig opgave. Ja. Der er alt for mange ledere, der kommer ind og tror, at nu skal de komme ind og tilføre og gøre noget helt nyt. Men tag nu afsæt i det, der fungerer allerede, i stedet for at lave en revolution. Det var rådet til de chefer, der får et nyt job. Ja, desværre så ser man alt for mange af det egoet, der driver værket, og så hiver man plakater ned og vil sætte nye op. Ja, og så er der jo også noget i, at man har været i en samtalerunde, hvor der er en ledelse, der har nogle forventninger om, hvad det team skal levere, har i den sammenhæng også sagt noget om det, der ikke fungerer. Så det kan godt være det, som er det første, en ny chef tager fat i. Men tag nu fat i det, der fungerer, og brug det som fundament. Det team, der er der, leverer jo i dag. Sørg nu for, at de har det godt med den succes, de har, så kan du altid bygge oven på det. Ja. Med de ord, Jens, så vil jeg sige tusind tak. Velkommen, og selv tak. På vegne af Tak vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du lyttede med. Og kan du lide det, du hørte, og ønsker at vide som en af de første, hvornår næste episode er ude, jamen så tryk endelig på abonner eller follow-knappen. Og kan du ikke vente på den næste episode, jamen så kan du gå ind på tak.dk, hvor du kan finde e-bøger og artikler om ledelse, salg og personlig udvikling. Igen, tusind tak, fordi du lyttede med, og have nu en helt fantastisk dag.